I denne kort video, der viser vi, hvordan teori af NPC'er fungerer. Til at starte med, så følger der nogle options med, som man kan ændre i. For eksempel navnene på de fire NPC'er. Der er sat nogle som default, og derudover så er der sat antal minimum penge og maksimum penge, man får. Og det samme med Blaze, og man vil have en lille chance for, at der er diamond, når man røver. Den kan man sætte til false, hvis man ikke ønsker. Og cooldown på, hvor lang tid der skal gå, fra man røver, til den kan røves igen på hele serveren. Nu prøver vi bare lige at lave en NPC her, der hedder Elon Musk. Så skal man så, hvis man højreklikker på ham, så står der, vagter kan ikke røve disse, så skal vi lige vi skal lige gøre noget hurtigt. Sådan der, nu står der, vi kan røve den. Hvis vi så højreklikker med diamonds, og nu så starter røveriet, og vi kan ikke bevæge os. Når vi så har røvet den, så skal vi lige vandlæn. Så får vi, står der så, at vi fik $10,000, to blaze, og vi fik ikke noget diamond, og vi fik ikke noget items. Og der er så 30 minutter, og den her cooldown, det er for hele serveren, det er ikke kun for spilleren. Så ja, det er egentlig sådan, det fungerer. Det er et meget simpelt script, som gør det lidt fedt, og hvis folk, der er online om natten, de kan nemt gå og lige røve dem her, og skabe lidt motivation for dem. Ja, navnene de kan ændres, så det, hvis du vil have nogle custom navn, så kan man nemt det. Tak fordi I så med, og linksene til tingene, de er i beskrivelsen.